Vi skal lave en rom and ting, som er Jamaicas svar på en gin og tonic. For at du kan lave den, skal du bruge en ting, som er Jamaicas læskedrik nummer 1. Så har vi valgt rom nummer 3 fra St. Catherine på Jamaica. Så skal du bruge lidt lime og masser af is. Vi starter med at fylde is i vores glas. Så meget som der overhovedet kan være. Så smelter det ikke så hurtigt. Så presser vi en limebåd i glasset. Tør vingerne. 4 cm rom. Og topper op med te. Og sure. Og så selvfølgelig lige en lime på. Godt, hvis man vil have mere lime i. Værsgo.